Hvordan kan det være, at du fandt vej her til krisecentret for mænd? Jamen, jeg stod et sted i mit liv, hvor jeg havde mistet lejlighed, og jeg havde solgt alle mine ting og brugt alle mine penge på det tidspunkt. Jeg var virkelig et sted, hvor jeg ikke vidste, hvad jeg skulle med mit liv. Og jeg havde været indlagt i Vejle, og der rådede de mig så til, at jeg kunne komme her. Og jeg havde jo ingen anelse om, hvad det var for et sted, men jeg vidste, at det var et sted, hvor der ikke var så mange mennesker, og jeg havde virkelig brug for noget ro i mit hoved for at komme over den situation, jeg var i. Det var, fordi jeg var udlandt offer for psykisk vold gennem 6 år. Og så var det her, at du mente, at du havde fået noget hjælp? Ja, jeg var først på... Hvad hedder det? Psyk, ja. Psykisk. Der var et 14 dage, kom jeg herned efter det. Jamen, krisecenter for mænd har hjulpet mig i forhold til en skilsmisse, der har været svær at komme igennem, og stadigvæk ikke kommet over den. Det er så stået på en 3 år cirka, 2 til 3 år nu. Din søn har boet her på krisecenteret for mænd i Fredericia. Hvordan kan det være? Det var fordi, han havde nogle psykiske problemer, og på et tidspunkt slog det klik for ham. Så han var på akut psykiatrisk skadestue, eller hvad det nu hedder, og boede der en lille uge, tror jeg. Og så blev han tilbudt den at komme i det offentlige, hvor der er plads til 45, eller kom herned, hvor der er 5 eller 7, eller hvor mange der nu er. Ja. Og det valgte vores søn, og det var det bedste, vi har gjort. Hvad skete der, da du kom ind ad døren her? Jamen, så talte vi lidt. Fik jeg et værelse. Bliver der taget hånd om det, du mente, der var dine problemer? Det gjorde der. Der betød godt hånd om det. Var det så noget, der tog lang tid, før man gik i gang med det, eller kom der hurtigt en plan over? Der kom hurtigt en plan over. Og det har også været god til at hjælpe. Jamen, i de første par uger, der var det bare super stille, rart at være her, og super stille. Jeg fik lov at gøre nøjagtigt, som jeg selv ville, og sove. Jeg sov meget, og det havde jeg virkelig brug for, at bare få helt ro i mit hoved. Og så var der jo flere af dem, der er her, som man havde nogle gode snakke med, om hvad man kunne gøre for at komme videre i situationen. Så det gik hurtigt fra, at jeg egentlig bare lå i min seng og sov, og slet ikke havde lyst til at stå op, til at jeg egentlig kom op og fik lavet nogle ting, som var fremadrettet. Jeg har ikke boet her. Jeg har altid boet på udenfor Mændenes Krisecenter, men der har været mange spørgsmål og ting og sager, som de har hjulpet mig med at håndtere. Der har jo været ting omkring konfirmationer og ting og sager, hvordan vi skulle forholde os til det og sådan noget. Forstår jeg det rigtigt, at det ikke er nødvendigt at bo her for at få hjælp? Det er ikke nødvendigt at bo her. Jeg har nemlig ikke boet her på noget tidspunkt. Jeg har kun været her som at få den der hjælp, som de kender til systemet og hvordan jeg skal forholde mig til givende ting. Vi kommer ned med hans ting og sager, og så jeg tror, vi fik en kop kaffe først. Og så viste de hans værelse, hvor han blev installeret. Og så, jamen, så tog vi hjem. Ja. Ja, glade og lettet. Vi var meget trygge. Nu siger du lettet og trygge. Var I også det ved psykiatrien? Altså, jeg tror, de er dygtige, der hvor han var. Men der er mange flere, og jeg tror, det er vigtigt, at der kun er en lille flok, hvor man er, når man er så sårbar, som han var. Jeg boede nok i et halvt år, og så fik jeg en lejlighed med efter. Det er jo ikke nemt at få en lejlighed. Var det noget krisecenter at hjælpe? Ja, det hjalp mig der. Søgte gennem boligkontoret, så var det.
Der er nogen, der bevarer deres tilknytning til krisecenteret for at have sådan en samtalepartner eller et sted med ligesindede. Gør du også det? Ja, det gør jeg. Jeg er glad for at komme med og få hjælp, når jeg kan. Efter en måned, halvanden tid, begyndte vi jo lige stille at snakke om, hvad der skulle ske, når jeg skulle herfra. Og jeg vidste jo, at det var en tidsbegrænset periode, jeg skulle være her. Og jeg begyndte lige så stille at tænke, jeg havde ingen idé om, hvor jeg skulle lande henne i verden. Om det var Grønland, som en af dem foreslog. Men jeg begyndte lige så stille at tænke, at det kunne da egentlig godt være, at det skulle være her i Fredericia, jeg skulle lande. Så jeg begyndte med hjælp fra de ansatte her at kigge efter lejligheder i området. Og meldte mig ind i en boligforening herude. Men lige pludselig så kom jeg ud og så et sted, der var meget tæt på stranden og by og det hele. Og det gjorde egentlig, at jeg fik en idé om, det var egentlig det her, jeg ville. Det synes jeg helt klart, det har. Altså det har givet mig luft til nogle ting, hvor nogle af processerne, som jeg har været igennem, hvis jeg skulle have været igennem dem alene, så tror jeg min hverdag har bræst sammen, fordi jeg kan lægge det til side og sige, men det kigger vi på dernede, så jeg kan få en hverdag til at køre og koncentrere mig om det, når jeg er hernede og kigge på de problematikker, der har været mellem mig og ekskolen. Ja, bestemt. Altså, det, jeg havde på det tidspunkt jo som sagt ikke nogen idé om, hvad jeg skulle, og de der snakke, jeg havde med de ansatte her, altså det gjorde bare, at jeg fik en tro på, at der var en vej frem, som jeg ikke selv kunne se. Og hvor jeg fik ro på nogle tanker. Kommer du her stadigvæk? Ja, jeg kommer her faktisk en del i øjeblikket. Jeg er her en til to gange om ugen og spiser sammen med nogle af de andre, som også har været her. Og det er rigtig rart at have et sted, fordi jeg kender ikke så mange i byen, så det er rart at have nogen at komme og snakke med. Ja. Så man bliver ikke bare sparket ud, og så skal man klare sig selv? Den følelse har jeg overhovedet ikke haft. Altså, jeg følte hele tiden, at jeg havde været velkommen til at komme, hvornår jeg havde brug for det. Så, og det var en ekstra tryghed, selvom jeg egentlig gerne ville klare mig selv, så er det utrolig dejligt, når man står i den situation, at man er et helt nyt sted og ikke kender nogen, at man føler, at man har et sted, der ikke man hører til på et eller andet plan. Ja. Ja. Og hvad kunne de så her på krisecentret, som din søn havde brug for? I første stykke tid, der var det at snakke med ham. Og senere så begyndte de at hjælpe ham til at komme ud og se nogle steder. Han er glad for altså spillesteder. Der var det hedder Tøjhuset her i Fredericia. Der tog de ham ind til jobcentret og til psykiater her i Fredericia også. Så han ikke stod alene med det. Og det har været rigtig godt. Det har været fantastisk. Er det ikke svært for en mor at give slip og overlade sin søn til andre? Jo, det kan man godt sige. Men, men i og med, at vi havde talt med dem på stedet her, så altså blev vi også trygge. Og der er noget, som forældre kan hjælpe med, men der er også noget, de ikke kan hjælpe med. Der er noget, hvor man er for tæt. Men din søn bor her ikke længere? Han bor her ikke længere, men han er her jævnligt. Ja. Meget jævnligt, ja. Hvad gjorde, at han kunne flytte herfra? Det gjorde, at de hjalp ham med at finde en god lejlighed. Så kan du anbefale andre mænd at tage kontakt til krisecentret, selvom de ikke skal bo her? Ja, jeg kan kun anbefale, at de tager kontakt til krisecentret for den støtte, jeg har fået, er uundværlig et eller andet sted. Hvad vil der ske, hvis krisecentret lukker? Det synes jeg i sagens natur er forfærdeligt. Det, jeg ved ikke, hvad man skulle sætte i stedet for sådan et sted her. Jeg ved simpelthen, at der er ikke noget, der kan erstatte det, efter min mening.